Her i starten af året har der været en del debat om den kommende jernbane, udbygningen af jernbanekapaciteten mellem København og Ringsted. En strækning, der muligvis kommer til at berøre Ishøj. Debatten handlede om den ekspropriation, der kommer, når og hvis jernbanen skal udbygges, men det rejste samtidig spørgsmålet om, hvor det er egentlig den jernbane skal gå. Vi har set på de muligheder, der er, og på, hvornår der egentlig kommer et svar. Diskussionen om jernbanen mellem Københavns Hovedbanegård og Ringsted har stået på i snart 6 år. I 1998 får der forslag om 3 linjeføringer. 1. At udvide den eksisterende strækning mellem Københavns Hovedbanegård og Høje Taastrup. 2. At lave en ny jernbane mellem Høje Taastrup og Køge. Eller 3. At lade den køre gennem Ishøj, enten langs Køge Bugt Motorvejen, eller mellem Ishøj Landsby og Industrikvarteret. Da det kunne komme til at berøre Ishøj, har der været stor interesse for Ishøjs borgere. Det er dog ikke blevet afklaret, hvilken en af linjeføringerne, der bliver vedtaget. Men her omkring nytår er diskussioner om den nye bane blusset op igen. Det skyldes, at staten har villet forhindre husejere i at udvide eller ombygge deres hus, i det der muligvis skal bygges en ny jernbane hen over deres grund. Sagen er blevet trukket tilbage igen, men tilbage står usikkerheden om, hvor banen vil forløbe, og om den hoved vil blive bygget i overskuelig fremtid. Det svar må hun vente mindst 2 år på. Ganske vist er det blevet vedtaget at bruge 800 millioner kroner på at udbygge den eksisterende jernbanestrækning mellem Københavns Hovedbanegård og Høje Taastrup. Men når den udbygning er foretaget, er det ikke muligt at øge togtrafik mere. I mellemtiden er der afsat 20 millioner kroner de næste 2 år til at lave en strategiplan for en mere permanent løsning. Og det er så her valget mellem de 3 forskellige baneføringer bliver truffet.